Velkommen til FV15 Sættekryds. Folketingsvalgkampen er i gang, og den 18. juni så ved vi, hvilke partier vælgerne sendte ind i Folketinget, og hvor mange mandater de har fået. Og det sidste er især interessant. Her på Kanal Hovedstaden har vi valgt at sætte fokus på de lokale kandidater under valgkampen i 25 minutters valgprogrammer. I studiet i dag har vi besøg af Malou Lunderød, som er folketingskandidat for Socialdemokraterne i Nordsjællands Storkreds, og Søren Juliusen, folketingskandidat for Liberal Alliance, og det er i Københavns Storkreds. Yes. Du er det. Velkommen til jer begge to. Tak. Og inden vi begynder, så fortæl lige kort om jer selv, så vælgerne ved lidt mere om det rent politiske, og vi starter med damerne. Jo, tak. Jamen, jeg hedder jo som sagt Malou. Jeg er 28 år, så jo ikke så gammel, men alligevel lidt gammel i går, når det handler om politik. Jeg har tidligere siddet i byrådet i Halsnæs Kommune, og også tidligere været opstillet til Europaparlamentsvalget i 2009. Når jeg ikke laver politik, så hygger jeg mig lidt i mit gamle hus fra 28 med at sætte det lidt i stand og ordne lidt i haven. Godt. Ja. Og jeg ved jo, du er lidt yngre. Jeg er lidt yngre. Ja. Søren Juliusen, 26 år. Og er måske ikke helt ny i politik, men det har mere været som bagtrop. Jeg er førstegangsopstillet. Har også brugt rigtig meget tid på at realisere rigtig meget af mine egne drømme og mine egne visioner for mig selv. Og synes nu, tiden var kommet til at dele lidt ud af hvad jeg har lært. Og tage det med videre. Godt. Ja, og så har I jo, der er jo masser af hjemmesider med kandidater og så videre, og der har været inde og fiske lidt tre ting om jeg havde, men det I selv har hvad det hedder, skrevet. Mm. Og dem tager vi så, og så ser vi, hvor langt vi kommer med det. Der er jo sådan 25 minutter til det. Og den første, bekæmpelse af social dumping, er en af de ting, du har skrevet noget om. Ja. Sig lidt mere. Jamen altså, for mig er det rigtig vigtigt, at arbejde i Danmark, det foregår på danske løn- og arbejdsvilkår. Og det vil sige, at man skal have en løn, man kan leve af, og man skal have et arbejde, man ikke bliver syg af. Det er sådan grundtanken. Desværre er det bare ikke så let. Vi ser jo desværre mange eksempler på, at der kommer folk herop, som egentlig gerne vil tage arbejde i Danmark, men kommer til at leve på usle vilkår eller simpelthen en for ringe løn i forhold til, hvad man kan leve af i Danmark. Og det skal vi have stoppet, fordi det er på ingen måde okay. Det er mere til at udhule vores danske model. Det er unfair konkurrence for alle de virksomheder, som egentlig gerne vil levere et ordentligt vilkår for deres lønmodtagere. Og det er simpelthen ikke okay. Det er heller ikke menneskeligt okay. Så det bliver vi nødt til at gøre noget ved, og det har vores regering sådan set også arbejdet intens med, lige fra vi satte os på regeringskontorerne for 4 år siden, og har så sent som i dag jo faktisk fremlagt yderligere initiativer for netop at bekæmpe social dumping. Og man skal jo, meget af det her sker jo i samarbejde med fagbevægelsen, og det skal det selvfølgelig også. For vi har jo en dansk model i Danmark, hvor arbejdsmarkedets parter aftaler overenskomster, og det er det, man ligesom skal følge i Danmark. Men når det så er sagt, så kan vi som stat og som politikere også have en rigtig masse greb ind i at sikre, at det også foregår ordentligt og fair. Vi skal selvfølgelig sikre, at virksomheden overholder lovgivningen. Det giver jo sig selv. Så hvis virksomhederne ligesom bryder reglerne i forhold til sikkerhedsforanstaltninger eller på anden måde, så skal vi selvfølgelig gribe ind som stat. Når det så er sagt, så mener jeg sådan set også, at vi har en forpligtelse til forebyggende at gå ind og sikre, at social dumping ikke finder sted. Det vil vi simpelthen ikke have i Danmark. Og derfor har vi jo blandt andet lavet nogle tiltag som at hæve de faglige kontingenter, som gør det mere, som styrker vores fagbevægelse og gør det mere attraktivt for vores lønmodtagere at melde sig ind i en fagforening. Men vi har sådan set også gjort en masse andre ting. Vi har blandt andet styrket myndighedssamarbejdet, som er med til at sikre, være ude og kigge på de her virksomheder. Hvor er det, det foregår det ordentligt, og hvor er der nogle steder, vi måske skal sætte ind overfor. Og så mener jeg, det er meget vigtigt, også fremadrettet, at vi bruger vores samarbejde i EU, fordi det her er jo ikke et problem, vi har alene i Danmark, det er sådan set et problem, vi har mange steder, og det skal vi samarbejde meget tættere om, og det mener jeg også, vi kan. Vi skal også være efter de virksomheder, for det er jo desværre også nogle gange det, der følger i hælen på social dumping. Det er jo virksomheder, som i virkeligheden skatteunddrager sig ved at flytte rundt eller have en postkasse et andet sted osv. Og det kan vi samarbejde meget bedre om i EU. Så det er noget af det, vi skal gøre for at bekæmpe social dumping. Godt. Ja, det var et godt oplæg. Ja, det må man sige. Hvad siger du? Først vil jeg sige, nu nævner du selv den danske model, og den er meget, meget stor tilhænger af. Mm. Når det så er sagt, så skal vi bare lige huske alle de her mennesker, der kommer hertil. Langt, langt størstedelen er jo på danske vilkår.
er på overenskomstmæssig løn og er på ordentlige vilkår. Jeg ved godt, der kan være mange andre ting også end bare lønnen, men langt de fleste kommer her faktisk og gør et godt stykke arbejde og er faktisk et plus for samfundet, fordi de er med til at holde produktiviteten i gang. Og det skal vi bare huske at takke for os. Samtidig kan man sige, jamen, men hvorfor er det så, at der kommer så mange mennesker? Hvorfor, altså, nu har vi skabt en masse jobs, og der er så lidt tvivl om, hvor mange af dem, der er blevet taget af danskere, og hvor mange der er udlændinge og sådan ting. Og det er jo et symptom på en større sygdom. Og jeg kunne bare rigtig godt tænke mig, at nogle gange social dumping, det er et rigtig godt slagord, og det medgiver jeg. Fordi det har vi selvfølgelig ikke lyst til. Det er der ikke nogen, der har lyst til. Vi skal bare kigge på, hvornår vi begynder at angribe, hvornår det er, egentlig bare er konkurrencen, som vi ikke helt kan lide, fordi vi har det rigtig godt. Og hvornår det reelt er, at virksomheden snyder for eksempel, eller behandler folk rigtig dårligt. For det er helt enig i. Der er ikke nogen, der skal behandles dårligt. Vi skal bare have sat nogle klare rammer op for, hvornår vi snakker social dumping, og hvornår vi snakker konkurrence. Og det savner jeg. Ja. For mig er det i virkeligheden fuldstændig klart, kan man sige, for der er jo masser af konkurrence. Vi har masser af konkurrence i Danmark. Vi er sådan set også rimelig konkurrencedygtige i forhold til verden. Og vores virksomheder i Danmark konkurrerer jo sådan set på fine vilkår. Frie, men også fair vilkår. Og jeg synes, det i virkeligheden er der, hvor skellet kommer meget tydeligt, fordi det er klart, når man dumper lønnen til under overenskomstmæssige vilkår, når man for eksempel har eksempler med, at man ikke må få løn under barsel, når man ikke bliver betalt for sin uniform, hvad det nu ellers kan være, så er det ikke fair vilkår, fordi så er man simpelthen inde og pille ved noget af det, som nogle af alle de andre virksomheder, som sådan set følger overenskomsterne, ikke kan være med på. Og det er der, hvor jeg tænker, at der er social dumping. Og så er jeg fuldstændig enig med dig. De skal sådan set være velkomne, alle dem, der har lyst til at komme og tage arbejde i Danmark. Vi er glade for at have dem. Vi ved jo, at vi får mangel på faglært arbejdskraft inden for en årrække. Det får vi både brug for at løfte vores danskere, så de får mulighed for at blive faglærte, nogle af de ufaglærte, vi har. Men vi får faktisk også brug for at tage nogle af dem ind, der kommer fra andre EU-lande, til at bidrage til vores samfund. Og de skal være velkomne, men det skal være på ordentlige arbejdsvilkår, og det skal være på overenskomstmæssige vilkår. Er du enig i det sidste? Det skal ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja, jeg synes, konkurrence er rigtig sundt, men jeg ønsker selvfølgelig heller ikke, at der er nogen, der skal behandles dårligt. Og det er derfor, jeg bare efterlyser, at når vi snakker om det her, at det ikke bare bliver social dumping, og vi ser det rigtig meget, og måske endnu mere fra SF i virkeligheden, hvor det bliver et slagord uden særlig meget indhold, og det synes jeg er rigtig ærgerligt, og det synes jeg ikke, debatten fortjener. Så det er mere en efterlysning for, hvornår snakker vi hvad, og hvad er det egentlig, vi ikke vil være med til. Hvornår synes du selv, at man snakker det ene og snakker det andet? Man snakker social dumping, når vi direkte behandler folk dårligt. Altså hvis man går ind og siger, jamen okay, du kan sove her i papkassen, og så kan du få en 20 om måneden, og det er så, hvad du kan få. Det er selvfølgelig klart social dumping, fordi du simpelthen sætter nogle mennesker i en situation, hvor det kan de jo ikke konkurrere med, og det skal de heller ikke konkurrere med. Mm. I hvert fald ikke i det Danmark, jeg ønsker. Mm. Så der er vi meget enige. Jeg synes bare, at det er tit, at konkurrencen nogle gange bliver stemtet som social dumping, hvor man kan sige, det er det måske ikke altid. Så tror jeg, der hvor jeg tror, vi måske nærmer os en uenighed, så det kunne jo for eksempel være, hvad skal vi som stat og hvad skal vi som politikere gøre ved det her social dumping? Hvor meget skal ligesom overlade til at klare sig selv på en eller anden måde? Og jeg mener jo klart, at vi skal gå ind og stille større krav til for eksempel sociale klausuler i offentlige udbud. Altså når kommuner udbyder en ydelse til private virksomheder, så kan vi også sagtens tillade os at stille krav til, at det er på ordentlige vilkår, at der også er praktikpladser, fordi det har vi også en forpligtelse til at sikre til fremtidige generationer. Og så videre. Og det synes jeg sådan set, at vi skal forpligte hinanden på, både i staten og regionerne og i kommunerne. Jeg kunne forestille mig, at det måske var et af de steder, vi var uenige. Ja, jamen, der er vi lidt uenige, for jeg synes egentlig, at igen, vi snakker symptomer på en sygdom, der vil jeg jo gerne fokusere på at lempe hvad kan man sige, det stramme bånd, der er om vores virksomheder, for jeg er ret sikker på, at Danmark i vækst og i Danmark, hvor der er plads og rummelighed, jamen, der vil helt automatisk også være plads til flere praktikpladser, der vil være et overskud, som vi ikke ser lige nu. Og jeg ved godt, at den kommer, at vi er konkurrencedygtige i forhold til, men vi ligger med den fjerde laveste vækst i OECD-landene. Altså, der er over 30 lande, som klarer det meget bedre end os. Og det er de lande, vi normalt sammenligner os med. Så jeg synes ikke, det går så godt. Og det, kan man forestille mig, at der er en grund til, at de har det bedre i gode rent vækstmæssigt, fordi arbejdsforholdene måske ikke er så gode, og lønningen ikke er så høje. Man taler om det her pur de fattige. Den måske nede i Tyskland, har jeg hørt der også andre steder, ikke? Ja. Hvor man næsten var ned, for der er mange, der har et job, to jobs, kommer hjem klokken 4, så starter man næste klokken 5, og så går man måske hjem ved 9-10-tiden, og så starter den næste morgen. Mm. Er det derfor, de har en større vægt, for eksempel?
Det ved jeg ikke. Det må jeg indrømme. Det kan jeg ikke sige. Vi kan bare kigge på, at når vi har et land med verdens højeste skatter, og vi er stramme, altså vi har stramme tøjler på både befolkning og på erhvervslivet. Altså det har vi, og det kan vi ikke rigtig diskutere. Det er der sådan nogen, der synes er helt okay, og synes er rigtig godt. Der tror jeg altså bare lidt på, at hvis man slipper kræfterne lidt fri, og selvfølgelig skal vi ikke bare slippe det hele fri, og vi snakker ikke nulstat her, og det gør vi ikke i Liberal Alliance generelt. Men vi kører det hele meget stramt, og det tror jeg er en meget stor vækstemmer, både økonomisk og... Så vil jeg godt lige runde af med social dumping med det eksempel, som jo er aktuelt i øjeblikket, både uanset om der er valgkamp eller ej, Ryanair. Og det er, så vil jeg bare læse op, hvad jeg har samlet sammen fra medierne. Der er et års prøvetid, hvor man kan blive opsagt fra dag til dag. Ingen løn under sygdom, ingen barsel, ingen overarbejdsbetaling, ingen garanteret timetal. Og man skal betale en månedlig lejeafgift i 12 måneder. På at få lov til at bære uniform, og det er så 223 kroner i danske penge. Og man skal skrive under på ansættelseskontrakt. Det er jo en ansættelseskontrakt, vi taler om her, det er ikke overenskomst. Og så skal man, der udbetaler man en tredjedel af den normale løn, månedsløn i feriepenge, hvor at man, og det er så måske 10.000 kroner, man får, fordi det løn har jeg hørt i hvert fald, at vejen er udbetalt til. Og så at man får 12,5% i feriepenge, når det gælder her under enskampen. Hvad siger det jer om en arbejdsgiver, der er sådan, vi kan starte med dig? Altså helt personligt har jeg ikke lyst til at flyve med Ryanair, fordi det er ikke noget, jeg støtter op om. Og jeg kan sagtens se bekymringen, altså jeg kan sagtens se, hvorfor det er, man står udefra og siger, det må vi gøre noget ved. Men der synes jeg bare, at Danmark er nået til et sted, hvor vi har ikke brug for, at politikere gør noget mere ved. Jeg synes faktisk, det er på tide, at vi lægger noget ansvar ud til danskerne, og det er en større opgave, kan man sige. Men vi har jo altså muligheden for ikke at købe billetterne der. Altså vi har jo altså muligheden for at stemme med vores fødder. En anden ting er, at det her det er altså ligget over i Billund i rigtig, rigtig mange år, og der er ikke nogen, der har reageret, så kommer det til København, og så synes vi, det er et kæmpe problem. Der synes jeg, det går lidt københavnersnopperi i den, men derover har de været rigtig glade for de arbejdspladser, og er det stadig. Og det skal vi bare lige huske også. Men jeg synes, at danskerne, personligt tager jeg afstand. Jeg har ikke lyst til at støtte om det. Jeg er sikker på, at mine venner, som arbejder i den branche, er rigtig glade for, at jeg ikke støtter om det. Men det synes jeg altså er danskernes valg i sidste ende. Hvad du? Jamen, jeg synes, på sin vis kan man jo være enig i, at det er danskernes valg. Jeg har heller ikke lyst til at købe billetter hos Ryanair, men jeg synes sådan set også, at jeg er rigtig glad for, at fagbevægelsen faktisk har taget den her kamp op mod Ryanair. For jeg synes på ingen måder, at det der er i orden, i forhold til, når vi ser alle mulige andre flyselskaber, som også har base i Danmark. De kan altså godt finde ud af at udbetale løn under sygdom. De kan godt finde ud af at udbetale penge til den uniform, man skal gå rundt i. Det må Ryanair altså også kunne, så der må de lige komme op på hesten. Men jeg er meget spændt på, jeg tror allerede det her den 15. at vi får resultatet af arbejdsretten. Så det venter jeg spændt på. Jeg synes egentlig, det er den rigtige måde at tage det på, at vi bekæmper den slags med den danske model i hånden, fordi det er jo lige præcis en trussel mod den danske model. Der har jeg så hørt, at et bud, måske med lidt klimt i øjet, men også med lidt alvor, at den bedste måde at bekæmpe Ryanair på, det var, at man sænkede lønningerne for dem, der fløj, altså passagererne, til det samme niveau, og så kunne man se, om de havde råd til at flyve med vejen. Ja. altså, det er jo en lidt så mange strukturer. Det er jo en måde at gøre det på, kan man sige. Det er jo kæmpe på normal vis, som vi gør i Danmark med faglige konflikter og sådan noget. Men man kan jo sige, hvis jeg bare lige må tilføje en enkelt ting, fordi at udover at jeg er politiker i min fritid, så arbejder jeg faktisk også. Jeg arbejder i Albertslund Kommune, som er en af de kommuner, som har sagt nej til at købe billetter hos Ryanair, og det synes jeg faktisk, det synes jeg er rigtig godt. Det er jo nogle af de signaler, vi bliver nødt til, vi sagtens kan give, og det synes jeg flere kommuner har fulgt efter, og det synes jeg bare er et eksempel til efterfølgelse i virkeligheden. Der vil jeg så sige, når vi har med skatteborgernes penge at gøre, så skal vi altså sørge for at bruge dem ordentligt, og det er vi ikke særlig gode til. Og der synes jeg, det bliver en lille smule feel-good politik, og det synes jeg ikke hører hjemme. Ja. Skal vi cutte den? Ja, det tror jeg, fordi jeg vil så, går vi over, fordi vi kommer lige lidt i nærheden af punkter, det er lavere skat jo. Ja. Det var sådan ligesom, du tog en lige billigt hul på det med skatten og sådan. Du får lov til at køre videre nu. Vi tager jo tit hul på den i Liberale Alliance, dem med lavere skat. Og jeg må sige, i sidste ende synes jeg faktisk, at det drejer sig om, hvilken holdning man har til penge og de penge, folk tjener. Vi har jo desværre været vidne til en debat, hvor at det bliver meget, hvornår kan det betale sig, og er 2.000 kroner nok, eller 2.000 kroner ikke nok? Og det synes jeg faktisk er en fjollet debat i sidste ende. Jeg har den holdning, og mine kollegaer i Liberal Alliance har den holdning, at du skal have lov til at beholde flere af dine egne penge selv. Og det skal du, fordi så har du større mulighed for at bruge dem på det, der gør dig glad, og det, der øger din livskvalitet.
Og så kan vi bare se, at der bliver brugt rigtig mange skattekroner rundt omkring på meget, meget fjollede ting, og det ligger meget ude i kommunerne, det medgiver jeg. Men der er altså nogle skattepenge der, som vil have det meget bedre i skatteborgernes penge, i pung, selvfølgelig. Jamen, det er jeg jo meget uenig i virkeligheden. Jeg synes, vi har jo opbygget en fantastisk samfundsmodel her i Danmark i virkeligheden, hvor det er de stærkeste skuldre, der bærer de tungeste byrder, og sådan synes jeg sådan set, det fortsat skal være. Det er noget af det, der giver os mulighed for at lave den velfærd, vi rigtig gerne vil have, og som vi også rigtig gerne vil sikre til fremtidige generationer. Og vi ved jo, der kommer flere ældre, vi ved, der venter rigtig store opgaver derude i fremtiden, og de opgaver kan man altså bare ikke løse, hvis man kun har 0 kroner at løse dem for. Og det er jo lige præcis det, der ligger både i jeres, tænker jeg, men i hvert fald i det generelt den borgerlige tanke om nulvækst, er jo det her med, at de penge, vi skal ikke investere i den offentlige sektor. Og det er ikke for mig for at sige, at vi skal have en gigantisk offentlig sektor og en lille bit privat sektor, fordi det, der jo også er i den danske model, det er en fin balance imellem, at der egentlig er en stærk privat sektor, som der skal være, for det er noget af det, der skaber vækst, det er jeg enig med dig i, men egentlig også er en stærk offentlig sektor, for det er det, der giver os velfærd, og det er det, der giver os lighed i det her samfund. Og det synes jeg, det er meget vigtigt, at vi holder fast i det. Og det er jo derfor, at vi har fremlagt et velfærdsløft på 39 milliarder, hvor vi blandt andet går ind og investerer i nogle af de rigtig store velfærdsområder. Sundhed, børn, uddannelse, det er jo alt det der, vi kender fra vores hverdag, og som vi føler meget for. Og det er noget af det, som giver os den velfærdsmodel, vi har, og som vi rigtig gerne vil værne om. Det er det Danmark, vi kender. Hvis vi taler bare for pointen fra Malou, at den der balance, der er mellem den offentlige virksomhed og det private virksomhed, nemlig at det er nogen, der siger, at det er hinandens forudsætninger, fordi når medarbejderne er på arbejde, så kan de få passet børn i vores børn her i skole og så videre, og de kan også få en uddannelse, så arbejdsgiveren får nogen, der er uddannet og så videre. Altså, bliver den ikke forrykket, hvis man, måske må ikke, du ved det bedre nok end mig, for jeg er noget med 84.000, man kan få udbetalt, før man skal betale skat, altså hvis man får løn, altså om året. Ja, altså vores forslag er 7.000 kroner skattefrit om måneden. De første 7.000 kroner, du tjener, okay. Det er til dig selv og din familie. Det er 7 gange 12, ja. Ja. 84.000. Ja. Okay. Men jeg tænker, er det så derhenne, man så skal betale nogle af de der skattepenge? Skal man så betale for børnehave eller daginstitutioner? Nej. Eller hvorhenne kommer det? Nej. Ja. Altså, det der er, fordi det er rigtigt, der skal være balance i tingene, men den balance er vi jo overskrevet en lille smule, ikke? Eller i hvert fald godt på vej til det. Vores offentlige sektor fylder utrolig, utrolig meget. Og nu siger du det her med, at de stærkeste skuldre skal bære mest. Og det gør de også. Det gør de virkelig også. Faktisk bærer de så meget, at vi kan se, at noget som topskat for eksempel, det er en væksthæmmer. Hvis du kigger på alle kurvene, og jeg er ikke økonom, men jeg kan godt se en graf, og jeg kan godt se, at når man kan se, at der er flere og flere, der kommer op i løn, når vi rammer topskattegrænsen, så siger det løs. Så stopper folk simpelthen med at gøre den ekstra indsats. Det kan man mene om, hvad man vil, men det er bare faktuelt. Så vi har virkelig en væksthæmmer lige der. Lige i forhold til flere ældre, der synes jeg, det er rigtig vigtigt, at i vores plan, der er jo medregnet 26 milliarder ekstra til det område. Plus de effektiviseringer og afbureaukratiseringer, vi gerne vil lave, så der bliver frigivet en masse, masse midler. Fordi det anerkender vi fuldt ud. Vi anerkender, at der er nogle områder, hvor vi skal være skarpe. Og så lige det her, du sagde før, at en stor offentlig sektor er det, der giver os velfærd og lighed. Jeg tror, der er rigtig meget velfærd ude i civilsamfundet, ude i det frie foreningsliv og ude i de forskellige. Jeg tror, der er rigtig meget velfærd i det her samfund, fordi vi generelt er nogle sunde mennesker. Og det er bygget på nogle kampe, der er taget før i tiden. Og tak for det, fordi det har da helt sikkert skabt et rigtig godt fundament. Og nu er det jo heller ikke sådan, at vi vil fjerne hele staten. Det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt at påpege. Altså, vi snakker om 10% forbedringer på 10 år. Det er 1% om året. Hovedsageligt i effektiviseringer og afbureaukratisering. Og der vil jeg sige, det Danmark, du kender, ja, nu har jeg selv mødt det offentlige nogle gange, og der drømmer jeg måske om noget mere, end det, jeg kender. Må jeg så ikke bare lige skyde ind? Altså, du siger det her med de 10%, og jeg tror, det er 124.000 offentlige jobs, der skal væk med jeres plan. Så vil jeg gerne høre din kommentar på... Okay, jeg vil gerne høre din kommentar på, hvad er det for nogle jobs? Fordi jeg synes jo, det er lidt vigtigt, at for mig i hvert fald, at det ikke er mange af de varme hænder, vi kender ude i velfærdsområderne. Og så spurgte du, Benny, til det med at betale. Er det ikke rigtigt, at i jeres plan, der er en af forudsætningerne, at man faktisk betaler for sundhedsydelser, at man betaler for at gå til lægen, at man betaler for at komme på hospitalet? Bare lige for at få afklaret det, fordi det vil jeg jo selvfølgelig være lodret uenig i. Ja. Jamen, hvad var det første, du spurgte om? Nu tabte jeg lige, fordi det med lægen. Ja, jeg mener, det er 124.000 offentlige stillinger, ikke også? Nej, det er 124.000 ekstra jobs, vi får i den private sektor, som skal betale for den offentlige. Og så er det 92.000 færre i den offentlige.
Okay, hvor skal de tages ind så? Ja, det vi skal huske, det er, jamen de skal ikke tages, der er ikke nogen, der skal fyres. Skal der er 92 år i private? Ja, ja, det, ja, ja, og så er det 124.000 oveni. Ja, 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 det er ikke. Jo, vi skal bare... Det er ekstra jobs oveni det hele. Ikke? Okay. Vi skal ikke gå ind som politikere og bestemme, hvor der skal fyres nogen. Og vi ønsker slet ikke, at nogen skal fyres, og i vores beregninger er det slet ikke nødvendigt at fyre nogen. Det er stillinger, der skal nedlægges løbende. Og det skal de jo, fordi at lige nu der oplever vi ekstremt meget bureaukrati, ekstremt meget kontrol, ekstremt meget løs papirarbejde og en, hvad kan man sige, en arbejdsglæde, som bestemt ikke får det maksimale ud af medarbejderne. Nu vil jeg bare komme et privat eksempel. Min mormor døde desværre sidste sommer. Hun boede i en beskyttet bolig, fordi hun kun havde et ben, så hun kunne ikke selv komme ud af sengen, og hun kunne ikke selv de forskellige ting. Men hun havde dog en søn, der kom og besøgte hende, som sørgede for, at hun fik mad og vand og de forskellige ting. Og det var rigtig dejligt. Det gjorde han så bare ikke lige en periode, for hun var blevet meget syg. Og det havde han det rigtig, rigtig skidt med, fordi han er autist. Da han så ikke kom, der kom de banket på døren. Der blev ikke åbnet. De kom igen og bankede på døren, der blev ikke åbnet. Noget tid efter, så tager min onkel så mod til sig og går ind og ser, at min mormor ligger der. Og der har hun bare ligget lige siden han var der sidst. Hun ender med at dø af tørst. Ren og skær tørst. Da vi kommer ud og besøger, eller da min mor tager ud og besøger den her lejlighed, det her plejehjem, hvor hendes beskyttede bolig hører til, og spørger, hvordan kan det her ske i en beskyttet bolig? Og de siger, vi kender jo ikke din mor. Og hun havde ikke profilen, hvor vi skulle give hende mad og drikke. Der siger jeg bare, der er altså noget, der ikke fungerer. Og det er det Danmark, jeg kender. Altså det må jeg bare indrømme, det er det på rigtig mange områder. Det var det også selv, da jeg var teenager, jeg havde brug for det offentlige. Fordi jeg voksede op i en meget lille provinsby som homoseksuel, og det var en stor udfordring. Der havde jeg brug for det offentlige der. Og der må jeg bare sige, at det var altså heller ikke den skarpeste behandling, jeg fik der. Så jeg tror ikke på, at vi ikke kan gøre det bedre. Jeg tror simpelthen ikke på det. Det tror jeg heller ikke på, vil jeg så sige. Jeg tror bare ikke, at løsningen er mindre i skat og færre penge ud i offentlig velfærd, som jo er det, I vil med nulvækst og den her 10% effektivisering eller produktivitet. På 10 år, ja. Men nu tror jeg ikke lige, at jeg fik svar på det med sundhed, men jeg vil bare sige, for mig er det sådan set rimelig klart i virkeligheden, at det må aldrig være sådan, at det koster penge for dig at gå til lægen eller blive behandlet på sygehuset i Danmark. Fri og lige og gratis adgang til et fælles offentligt sundhedsvæsen, det er fuldstændig fundamentalt for det velfærdssamfund, vi gerne vil have i Danmark fortsat, og det skal vi fortsat sikre. Så bare sådan for lige i hvert fald slået på fast, at det er nok der, hvor vi er meget uenige, at det bliver i hvert fald aldrig nogensinde med min stemme, at det bliver pengepunkt, der afgør, om du går til lægen eller ej. Altså nu er det jo sådan, at vi snakker rigtig meget i Danmark om hvordan vi kan sørge for lige adgang til forskellige ting. At vi har en plan, som gennemregnet af Finansministeriet, Bjarne Corydon, din partifælle og hans regnedrenge derovre, som godkender den her plan. Og der er det jo sådan, at der kommer folk i arbejde. Folk får noget at stå op til. Folk har mulighed for at skifte job, for at udvide deres kompetencer, for at bruge de muligheder, vi skaber, til at blive bedre og dygtiggøre sig. Og når du får et job og samtidig får en skattelettelse i bunden på 7.000 kroner, og vi fjerner topskatten, jamen så har du lige pludselig meget, meget bedre mulighed for at rute over din økonomi. Og så er det rigtigt, at så indregnede vi en betaling hos lægen på 130 kroner, som man også har i Sverige, hvor de jo lever længere end os, og bestemt ikke dør på gaden. Og så skal man bare lige huske, de 130 kroner, der havde vi altså ikke taget ældre, kronikere og børn med. De skulle selvfølgelig ikke betale. Ja, jeg vil bare sige, at i forhold til den der rapport, som du siger, Bjarne Corydon og Finansministeriet har regnet på, så siger de jo faktisk også, at det er ikke muligt at komme med en konkret vurdering af de afledte effekter af den lavere offentlige forbrug, og der er en risiko for forringelse af en række centrale offentlige ydelser. Og det er jo lige præcis det, der bekymrer mig, når I siger, at vi skal ind og fjerne nogle hænder. Du siger så, at det kan ske ved effektivisering. Det har jeg svært ved at se. Jeg er ikke et øjeblik uenig med dig i, at der er masser af steder i det offentlige, hvor vi kan gøre det meget bedre. Det har den her regering sådan set også sat sig for. Vi har lagt nogle meget, meget skrappe effektiviseringskrav, både ned over regioner og kommuner, som de er i gang med at efterleve. Og det synes jeg sådan set, vi skal. Vores løsning er bare, at de penge, der kommer ud af det, de skal geninvesteres i velfærd, og I vil bruge dem på skattelettelser. Og du runder af nu, fordi vi er ved at slutte. Du får det sidste ord. ja, men så vil jeg bare sige, at jeg synes, det er hamrende uambitiøst at sige, jamen vi vil også effektivisere et sted, så vil vi bare bruge dem et andet sted. Vi ved ikke helt hvor endnu, men vi vil gerne bruge de her penge et andet sted. Der siger jeg, hvis vi har penge, og hvis vi har mulighed for at effektivisere, så send dem ud til familierne og til dem, der er rigtig hårdt spændt for lige nu, fordi det er der altså rigtig mange mennesker, der er. Godt. Det blev de sidste ord.
Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal sige. Fordi der er ikke mere folketingsvalg og folketingsvalgkamp i denne omgang. Men bare roligt, der er masser af folketingsvalgkamp her på Kanal Hovedstaden hver dag frem til valgdagen. Tak til Malou Lunderød, folketingskandidat for Socialdemokraterne i Nordsjællands Storkreds, og Søren Juliusen, som også er folketingskandidat med det for Liberale Alliance i Københavns Storkreds, og til seerne. Husk at gå hen og stemme. Stemmer du, er du med til at bestemme. Stemmer du ikke, ja, så er det de andre, der bestemmer. Tak for nu.